også højt, altså TikTok, og så og vi har også altså set nogle billeder af nogle ting, der er inde i vores mave. Derinde her. Det ligner virkelig meget det, der er i maven også, når vi får det ned. Skal vi prøve at se, om vi har lavet den perfekte nu? Sammen om det sunde børneliv er et projekt, hvor vi over en 2-årig periode arbejder målrettet med at fremme lighed i sundhed hos særligt udsatte børnefamilier. Projektet Sammen om det sunde børneliv hviler på 3 søjler. Det er børneworkshops, forældreworkshops og en ambassadøruddannelse. Der er ned. Hvor kommer man så ned henne? For vores skole med en elevgruppe, der er så mangfoldig, så er det rigtig godt at have nogle fælles oplevelser, hvor man taler om det her med sundhed. Er der nogle forslag til, hvilke grøntsager I synes, der er lækre, som man kan spise? Og der er mange. For os er det jo vigtigt at have nogle gode boligområder, nogle trygge hjem, beboere, som har en god fremtid. Vi er jo boligsociale, så man kan sige, for os er det rigtig glædeligt, at Børneliv de kommer og støtter op omkring det sundhedsmæssige perspektiv i vores boligområder. Men ved I hvad? Vi har faktisk taget nogle organer med til jer. Der var en masse ting, som børnene skulle prøve at røre ved og gøre med deres egne kroppe, som de ikke normalt har prøvet før. Og det satte sig store, kan man sige, erindringer i deres skoledag. Det er noget, de taler om stadigvæk. I vores børneworkshops der underviser vi børn fra 0. til 3. klasse. Vi kommer rundt om de mest almindelige sygdomme inden for hjerte-lunge, mave-tarm, og så til sidst så slutter vi af med psykisk trivsel. Derudover så har vi forældreworkshops, hvor vi underviser forældrene i det gode og sunde børneliv. Det sidste ben af Sammen om det sunde børneliv er ambassadøruddannelsen. I løbet af 4 moduler oplærer vi 10 ambassadører i de boligsociale enheder. Det er altså folk, der er frivillige og bor i de boligsociale enheder. Vi håber, at den indsats, hvor vi både rammer børnene, forældrene og de her ambassadører, der kan forankre processen, gør, at vi kan skabe så mange ringe i vandet som muligt og akkumulere det samlede forøgning af sundhed, vi håber på at få ud af det her projekt.